Jo, jeg er en lille forfulgt uskyldighed. Men det er mig, vi er med min bror. Han ligner handelsminister Krave som to dråber vand. Altså bare med den forskel, altså min bror her sted er ligesom jeg. Og så er han ikke handelsminister. Han er sortbørsgrosserer. Men jeg har sagt til min bror så tit, du skal ikke være ked af, du ligner handelsministeren. Bare man er rask. Bare man er rask. Min bror, han er så smalskulder, så han kan falde i vandet, uden at der var ringe. Han er gået midt i modvind. Han er lige så mager, som den kyllingen fik hos ham i går. Senere fik jeg at vide, at han har fodret den op med astralletter. Han har også været i fængsel 8 måneder, fik han jo. Han solgte det lidt tør, og det kommer med i en vandvogn og sprøjte ned i kælderen. Det ligner heller ikke noget. Min bror, han er mega dårlig. Forleden så siger jeg til ham, kunne ikke med i cirkus? Jeg synes, det er tit, vi er i cirkus, siger min bror. Ja, siger jeg så. Men siger du altså, ind i det cirkus, der er der altså en zebra. Og oven på zebraen, der danser der en splitter ny en kvinde. Jeg skulle så tit se den zebra, sagde min bror. Han er mega dårlig. Ja. Så gik vi ud og drak alt muligt. Hun tager en kaffe uden konjak. Det er en modbydelig blanding. Tænk sig, inden på Kongens Nytår, der går han hen til en taxachauffør og siger, vil de ikke høre mig? Ja, selvfølgelig vil jeg ikke høre dem, siger taxa. Hvor skal de hen? De skal bare køre med 100 gange rundt her på Kongens Nytår. Det er ikke noget pjat, ikke? Men det vil han have. Og chaufføren, den kørte ham så rundt. Da jeg kørte ham 17 gange rundt, så banker min bror på ruden og siger, nu må du sgu skynde, for jeg er travlt. Kan de ikke høre, det er skørt? Han er rigtig dum med ham. Han sagde for det ene sporvogn. Tænk så ved siden af ham, der ser der to voluminøse kvinder. Så siger han til den ene ved siden af, har de 30 øre til sporvognen? Nej, så. Så vender han så om til den anden og siger, har de 30 øre til sporvognen? Nej, så. Så kom konduktøren og sagde, jeg vil gerne have 3 lige ud. De to dumme sviner ingen penge. Jeg synes, det er en uartighed. Han har også været i Barcelona. Han skulle se tyrefægtning. Han kom ikke til at se det. Han har ingen penge. Det er jo ikke nemt for fattige folk og for fattige folk. Og han stod der og hang ved indgangen, eller hængte. Jeg ved sgu da, om det hedder hængte eller hang. Det hedder i hvert fald hang til spiritus, det har han. Så stod han der og ventede, så pludselig kommer der en og siger, Picador, han kom ind. Lidt efter kom der en og sagde, Matador, han kom ind. Så kom der en og sagde, Toreador, han kom ind. Så tænkte min bror, nu må du sgu gøre noget. Så trådte han frem og sagde, Theodor, han kom sgu ikke ind. Han er en lille forfulgt uskyldig, det er. Haha, det var uheldig, min bror, det har han. Jeg garanterer for, hvis han havde opfundet atombomben, der var sprunget i hånden på ham. Det var den. Nu har han fået en god og fast, men med anstrengende stilling på Tuborg. Han er blevet mannequin for påskefrøk. I skolen, allerede i skolen, det glemmer ikke, der har været i skolen bare et par dage, så kommer hjem til sagen. Jeg tror ikke, den lærerinde, hun kan regne. Hvorfor det, siger jeg så? Jo, i går sagde hun 4-4-8, og i dag siger hun 5-3-8. Jeg tror sgu ikke, han kunne regne. Han fik så mange tæsk i skolen. Så mange tæsk fik han. Han er en lille forfuldt uskyldig. Ja. Ved I, at Ted Jensen ikke digter sine bøger selv? Når hun skriver, så kryber der en ånd i fyldepanden, og det er for intet ondt om tit. Hun er jo for så vidt en lille forfugls uskyldighed, der plages nat og dag. Hver gang hun ved nat har lagt sig ned, så bliver dynen revet af. Det er Dumas, der er på spil. Han vil have 3 kapitler til. Hun vil have fred, men ånden er stærk. Så må hun op i den bare særk. Der sidder hun hele natten lang og ånder på papiret. Sådan en lille forfugl uskyldighed. Der er lidt åndsforvirret. Når en dansker sætter sig, så får han to med rejmad og et stort krus øl. Var altså skummet det, der halder. Men på bordets haters plads står der et lille glas. Sådan en lille forfuld uskyldighed, så ren og klar som vand. Og før den varte så, whop, så ryger den ned forbi den hule tand. Ikke et sekund er den fredet. Den bliver forfulgt af Larsenledet. Kommer den ind iskold på bakken, så har den finanshansen lige i nakken. Hver gang jeg ser den lille fyr, så bliver mit øje vådt. Du lille forfugl, du skyldighed.
kom ned og gav dem da godt. Her har man nu gået og været 100% sikker på, at ham her, Wilfred Petersen, var mindre fin i kanten. Men ifølge landsretsdom skal han nu betragtes som en lille vult uskyldighed, en lille blyviol, en bryd for mor Danmarks blomsterbed. Kom ud og få lidt sol, byrettens dom, skidt vær med den. Den ændrer ham, Lukas Stiftelsen. Du skal være fri, du skal være frank, du skal have 100.000 og file dank. Og du skal have fred nu, Petersen, helt fred, fordi vi ved, at du er en lille forfuld uskyldighed, Wilfred. Vil fred, vil i fred.